Eller også alle sammen. Nu er det Krille og Sture på eventyr igen. Vi skal på ned til McDonald's nu. Vi er lige gået fra Nyborg svømmehal af. Ja. Så er turen derned. Vi filmer lidt derned. Fordi alle YouTubere, de går jo altid ned til McDonald's, og så filmer de derhen. Så det vil vi sgu også gøre. Så filmer vi også, når vi er dernede, okay? Ja. Hvad der er tale om, det var fucking kedeligt. Og så er der fødselsdage derinde, og Der var 3 fødselsdage. ja, der var sådan en lille en, og så var der en drengefødselsdag og en pigefødselsdag, så der var bare fyldt max booket op, eller hvad man nu siger. Ja. Det er sgu flot kunst, det der. Ved du hvad, jeg vender lige hurtigt skærmen om her, så I kan se det. Sådan. Det er sådan, det skal være. Og så retter vi lige skærmen tilbage til mig. Ja, det er godt for tid. Sådan en flot app. Det skulle da dovent, gør det ikke? Så Nå, der er et godt stykke vej dernede. Men der er lort til. Hvad er det for noget? Det er ikke godt. Det kan vi ikke have. Vi er i Mælkebøttebanden. Skal vi passe på motorvejen her? Ja. Så må jeg holde den sådan her. Shit. Ja, det er en ordentlig motorcykel der. de kan ikke komme derfra. Kom så, løb. Nej. Tryk over på den anden side. Det var meget godt. Fuck. Jeg hader motorveje. Det er så uhyggeligt. Kører så skidt der. Ja. Kig ned. Prøv lige at vende kameraet. Ja, det vil jeg faktisk gøre. Så kan vi lige stå og kigge lidt. ja, så vender vi kameraet om nu. Prøv lige at se, hvor gysligt det er. Det er fucking gysligt. Så kommer der bare sådan en badass bil her. Tjung. Og så vender vi kameraet om i... Okay. Det vi gør nu. Ja, vi lige venter. Filmer. Ja, jeg filmer. Er det ikke en Porsche? Nej. Vi vender ikke kameraet om mere. Der er en togbane der. McDonald's er lige derhen, så vi cutter lige til, når vi er derhen. Bye bye. Solen skinner hippura. Så er vi derhen snart. Meget snart. Der. Hvad er det her for noget hår, jeg har? Så kommer der sgu en motorcykel. What the fuck? Det er bare sådan hårdt at stikke op, er det ikke? Hvordan fanden får jeg det lagt ned til der? Nå, det er alt herfra. Altså, vi filmer igen på McDonald's. Jeg vil godt sige, at vi skal bare have noget McDonald's, men kan vi godt love det for. Det vil vi bare glæde os til. Så det er det sidste cut, jeg laver, som bliver lagt ud. Så ses vi i næste video, som er for jer en dag eller to. Så hej hej.